Altså overordnet har det offentlige syn ændret sig på den måde, at man kan sige, ved starten, ved indgangen til Team Danmarks etablering, der var det solidaritetsprincippet, det at man skulle tilgodese de svage i samfundet, der var i højsædet. Man var egentlig ikke synderligt fokuseret på eliteidrætten i 70'erne. Det, der så sker, det er, at i 80'erne, der begynder man gradvist at fokusere på eliteidrætten. Man får eliteidrætsloven, fordi at det går dårligt i den danske internationale konkurrence på idrætsområdet. Men der er også en parathed, sådan en begyndende parathed fra politikerne til at fokusere på det. Man har velfærdsideologien fra solidaritetsprincippet med, i den forstand, det skal være social- og samfundsmæssigt forsvarligt. Og man har 15-årsreglen for, at det skal køre ned hos politikerne. Fra 80'erne begynder så gradvist at gå mere og mere frem. Man får nyliberalistiske tendenser i samfundet, det vil sige, at konkurrence er ikke længere et fyord. Konkurrencen er sådan set noget, man godt kan bruge positivt. Det går videre i 90'erne, hvor man får resultatløn. En socialdemokratisk finansminister laver resultatløn. Sådan så dem, der yder noget, kan blive tilgodeset. Det går videre med Anders Fogh-regeringen, der siger, at man vil tilgodese dem, der er i stand til at præstere. Det falder næsten sammen med Team Danmarks, med eliteidrætslovens, hvad kan man sige, revision i 2004. Og så kører det videre, men så er det breder sig generelt mere og mere ud i samfundet i den forstand, at man får talentpleje i gymnasieverdenen, i folkeskoleverdenen, man begynder også i nullerne, i slutningen af nullerne, at tale om talentpleje på universiteterne, og vi når frem i dag til den der skolereform, hvor man har nu, at man sådan set skal tilgodese dem, der vil præstere noget for samfundet. Så vi kan sige, at Team Danmark har været first mover for det, vi egentlig står med i her i 2014, hvor man tilgodeser dem, der vil præstere, dem, der kan pleje deres talent, eller man sørger for, at man kan pleje deres talent i gymnasie, på universitet, og dem, der også kan bruges i industrien osv. Det er sådan set det, vi står med i 2014, hvor Team Danmark på nogle punkter måske har været med til at bane vejen via deres eliteidrætssatsning til, at det breder sig ud til samfundet generelt. Og det her politiske opbakning, det står i den nuværende regerings, hvad kan man sige, regeringsgrundlag, at man vil styrke eliteidrætten. Det stod også i den forrige regering. Det har længe været sådan, at politikerne synes, det er helt okay at styrke eliteidrætten, lige så vel som det er helt okay at styrke talentpleje generelt i samfundet.